Nu er himmelske dage jo så det her, det er jo, man bryster sig af at være Danmarks største fælleskirkelige event. Ja, det bliver rigtig spændende. Ja, over 350 arrangementer. Hvad tror du på? Jeg tror, det bliver en stor folkelig succes. Så håber jeg på, at Henrik Stubkær og andre gode kræfter har styr for forbindelserne, så vejret som her. Men jeg tror, at det bliver en kæmpe stor folkelig begivenhed, som jeg selv glæder mig meget til at opleve. Altså mangfoldigheden og engagementet, tror jeg, bliver en unik oplevelse. Og hvor der vil være plads til fællesskab, til nærhed, til kammeratskab, til fordybelse. Jeg står midt i Herning sammen med byens borgmester Lars Krag. Og vi skal sammen i den næste lille halve time fordybe os i, hvad der får en by til at gå med et stort arrangement, og hvad en borgmester tror på. Vi er i Herning, fordi de lægger by til himmelske dage på heden fra den 30. maj til den 2. juni. Sådan som de har lagt by til rigtig mange store events før det. Vi står på torvet i Herning. Ja. Hvis du sådan skal sætte ord på nogle af de største minder, du har lige på den plads her, hvad skulle det så være? Ja, det er rigtig svært, synes jeg, bare sådan at tage nogle få, men selvfølgelig, da vi i forbindelse med vores købstadsjubilæum havde dronningen på besøg, var selvfølgelig sådan en, at jeg som sådan en midt- og vestjyde med ben, jeg synes, jeg selv plantede i fødderne af jorden, det synes jeg var et højdepunkt, og der var fuldt af glade mennesker, og der kan være mange andre, selvfølgelig da vi havde det lyserøde cykelløb i Italia i Herning, hvor torvet også var fyldt, og Bjarne Riis stod og sagde meget pænt om hans hjemstavn, hvor jeg i øvrigt havde for sjovt forpligtet mig til, dengang vi var i Italien, og da vi skrev under, og da vi lavede en endelig aftale med italienerne, at hvis de nu så kom, så ville jeg forpligte mig på at kunne holde en tale på italiensk på torvet, uden jeg kunne et ord italiensk. Så måtte jeg også holde en tale på italiensk lige her. Så det er der sådan nogle ting, jeg nok aldrig glemmer, for eksempel. Jamen lad os gå en tur, ja. og det skal vi, fordi at der jo i Kristi Himmelfartsferien her i Herning kommer det, der hedder himmelske dage. Ja. Og der er temaet gå med. Får du gået nok, når du nu sådan er borgmester? Nej, det gør jeg ikke, men jeg prøver da i hvert fald så billigt selv at gå med. Altså, jeg synes jo selv, at sådan at der er stor idérigdom i Herning, og de idéer, der kommer, dem synes jeg selv, at jeg prøver at være meget forpligtet på store som små idéer. Dem, der kommer der, gå med dem og lad dem nyde fremme, uanset hvor idéerne kommer fra. Hvis der er nogen, der vil så at sige, gå den ekstra mil for, at der er en sag, der skal lykkes, så bakker jeg op om det. Men sådan mere fysisk, der går jeg ikke så meget, som jeg sikkert burde, men en gang imellem så for at dog løbe lidt, da jeg er fodboldtræner for min dreng fodboldhold. Men når du så går, ja. Hvad er det så, en god tur kan gøre ved dig? En god tur synes jeg er sund, fordi man har sådan et job, som jeg har, så kan man godt komme til at sidde med både meget papir og mange sager, som man skal sætte sig ind i. Det kan være nemme sager, men det kan også være svære sager indimellem, og der er det jo rart at få lidt luft i hovedet, og ligesom vel, som man en gang imellem skal sove på noget, så skal man også en gang imellem have lidt luft i hovedet for også at se med friske øjne på en sag, inden man tager en beslutning. Det har jeg lært mig selv gennem årene som borgmester. Men Herning er på mange måder også sådan blevet synonym for, at man også går med nogle af de her lidt større arrangementer. Ja. Hvad er det, der får Herning som by sådan til at gå med et arrangement? Jamen, altså, selve baggrunden for, at vi gerne vil ind i store arrangementer, det er jo i virkeligheden også, at vi er vores ansvar bevidst. Altså, i Midt- og Vestjylland, der er Herning den store by, og der er det også os, der skal trække en landsdel. Det er vi bevidste om. Så kan man sige, at vi har også en bosætningsstrategi, hvor der står, at vi godt vil være værter for store arrangementer. For eksempel så står der, at vi gerne vil være værter for et verdensmesterskab om året, og det har noget at gøre med, at vi gerne vil
vil fremstå som et sted, hvor du kan få mange oplevelser med din familie, når du holder fri. Så hvis du vil flytte et sted hen, hvor der sker noget, og hvor du kan få mange oplevelser, så er Herning en god mulighed. Og når det så er sagt, så er det jo en strategi, der kun kan udleves, hvis borgerne er med. Og nu går vi så igennem vores, synes jeg selv, smukke og nyrenoverede Herning gågade. Og der er vi jo i en situation, at alle de her mange butikker, de spiller jo med, når der er arrangementer. Og der er nogle af dem, der får meget ud af det. Jeg tænker som, at symaskinehandleren og brillehandleren kun får lidt ud af det, men fællesnævnerne er, at de spiller med. Og så er der selvfølgelig også afhængig af, hvad det er for arrangementer, om det ligger i en regnfuld januar eller en solbeskinnet maj, eller hvad det nu er. Og nu venter så en kirkelig slutrunde i forhåbentlig et solbeskinnet maj, hvor håndbold og harpiks er skiftet ud med himmerige, og hvor det ypperste af, hvad der findes i dansk kirkeliv, er samlet et sted. Med alt fra åbningsgudstjeneste på torvet, over debatter på biblioteket, en lang række internationale gæster og et stort show i Jyske Bankboksen. Alt sammen aktiviteter, man håber kan samle folk fra hele Danmark. Men kan man som by blive mæt af arrangementer? Ja, det tror jeg sagtens, man kan. Det er ikke der, jeg oplever, Herning er. Altså, jeg havde selv en oplevelse omkring, da vi havde et europamesterskab i cykelløb, at der var nogen, der syntes, at det var lidt træls, at gaderne de var spærret af. Og det er det jo også. Til det er det jo at sige, at er der 4 dage, der er det gået over igen. Altså, og så kommer folk jo også videre. Men i det store hele, så oplever jeg kun opbakning fra Herning Genser. Nu går vi forbi Frelsens Chokolade her. Jeg kan da huske mange arrangementer her, hvor der har været kø langt ud på gågaden, fordi folk lige vil købe soft ice. Og det er bare et lille eksempel. Det længere hen ligger renseriet, hvor jeg kan huske oven på det sidste store mesterskab. Der satte de selv en annonce i Herning Folkeblad, hvor de takkede Herning, fordi de har haft et godt arrangement. Jeg tænker, når han har fået lagt fra til sådan en annonce, så er det ikke helt ringe heller ikke for renseriet. Og så tror jeg, der er mange eksempler på noget, der egentlig aldrig er helt når op til overfladen, men der er rigtig mange, der gerne spiller med. Kan det blive for stort? Ja, det kan det. Jeg vil sige, da vi havde VM i ishockey i maj måned sidste år, der var vi helt oppe i toppen af, hvad vi kan løfte. Det kan det godt. Til gengæld kan man jo så sige, hvis det er ved at være for stort, så vil det jo ofte være arrangementer, man måske kunne dele med en anden by. Men jeg synes, der er et element i det her med, om det kan blive for stort, at når ting bliver store, så har det vel også med, at man bryder det op i nogle mindre bidder. Altså lidt det der med, hvis man skal spise en elefant, så skal man nok skære den ud i nogle bidder. Og sådan tror jeg også, det er med mange store begivenheder i Herning. Forstået på den måde, at i det store, der ligger der rent faktisk også mange nære ting. Lad os tage det verdensmesterskab, der lige har været i håndbold i januar i boksen. Selvom det er kæmpestort, og det er et VM, og Danmark jo er det der med at blive mestre, det var jo dejligt. I hvert fald, når man er vært. Så ligger der jo også mange nære oplevelser der. Altså, det er jo lige præcis rigtig mange børnefamilier, der får en oplevelse med sig. Og i maj måned sidste år, hvor vi havde ishockeymesterskabet, hvor vi havde dejlig solskin alle dage, hvor der var virkelig mange midt- og vestjyder, ja, i det hele taget danskere, der kom til Herning for at opleve den stemning, der var. Og der finder man jo mange nære oplevelser, selv de store. Hvilket event tiltrækker dig? Altså, hvad er, hvis du skulle kunne få lov at vælge? Det er svært at sige. Jeg er selv som menneske der, jeg gerne vil have min familie med, og det kan jo være lidt svært en gang imellem, når jeg også har det job, jeg har. Men det skal enten være noget, hvor jeg kan blive begejstret sammen med min familie, eller hvor jeg kan fordybe mig sammen med min familie. Sådan tror jeg bedst, jeg kan sige det. Altså at lære noget på mange forskellige facetter.
Her har vi jo, at når vi går forbi Ungdomscenter Knudmosens fokus på talent butik, den synes jeg er et besøg værd. Det er sådan en social økonomisk butik, hvor unge, der måske har haft svært ved at finde ståsted i livet, de møder ind og laver ting og sælger ting. De laver nærmest altid, når der er arrangementer i byen, så engagerer de sig i det og laver ting til det også. Så det tror jeg også, de kommer til at gøre med himmelske dage. Ja. Nå, det var en sidste bemærkning. Jeg er stolt af min by, kan du høre det? Ja, og det er nemlig godt jo. Min kommune i det hele taget. Ja, det havde jeg også forventet. Ja. Hvad kan inspirere dig? Jamen, nu har jeg haft den fornøjelse at være borgmester i mange år. Det, der til stadighed det inspirerer mig, det er den idérigdom, der er blandt typisk foreningsbaserede frivillige mennesker i vores kommune. Så inspirationen kommer jo tit, heldigvis, så at sige, nedefra fra foreningslivet. Der kom for et par år siden en besked til mig på min personlige Facebook, at der var en mulighed for at få et mesterskab i squash til Herning. Altså idrætten squash. Og så skrev jeg til ham, prøv lige at skrive til mig på den her adresse på Rådhuset, fordi så er det mere formelt. Så synes jeg, vi skal gå efter det, og der er nogen, der løber det hjem og får en god oplevelse. En anden gang var der en herre, der skrev til mig igen på min Facebook, og jeg synes, at man skal skrive til mig på Rådhuset i stedet for, hvis det er. Men han skrev så også der, at TV2 Charlies musik, der med Johnny Reimer og Birte Kjær og alle de her, deres musikarrangement, jeg tror, det hedder Dans med Charlie, kan det passe? At han synes, det var en fejl, at jeg aldrig havde været i Herning. Og så skrev jeg sådan lidt kæk til ham, at hvis han kunne løbe det til Herning og skabe forbindelserne der selv, så ville jeg gerne bakke det op, og så jeg måske ikke regne med at høre mere, men så gik det ikke ret mange, og så skulle han jo skrive på den adresse på Rådhuset i stedet for, hvis han kunne det. Så gik det ikke ret mange dage, så havde han formidlet et møde, og der var faktisk et hul i kalenderen til musik der med på Charlie, og den fik vi så til Herning. Og det er bare et eksempel på, hvor er det inspirationen kommer fra. Ja, det er jo måske den idérigdom, der er hos borgere. Hvad er det, tror du, sådan essensen? Altså, du har nævnt noget af det, men hvad vil du sådan sige er essensen i, hvis man sådan skal sige, det som Herning kan? Det er at få noget til at ske. Altså, selvom det er sådan lidt en fortærsket fortælling, så tror jeg, den passer lidt det der med, at Dalgas i sin tid kom og opdyrkede heden, hvor der var gold jord, der også der kunne man ikke gro, der var ikke noget, der kunne gro der. Der kom til at gro noget alligevel, og det er lidt det Hernings DNA, den stadigvæk er, vil jeg mene, at vi går den ekstra mil. Over 350 arrangementer venter i Herning under himmelske dage på heden i Kristi Himmelfartsferien. Det kan være en udfordring at finde ud af, hvilket arrangement, som man ønsker at fordybe sig i. En unik oplevelse, og hvor der vil være plads til fællesskab, til nærhed, til kammeratskab, til fordybelse, til at have det sjovt. Det bliver da det bliver nogle gode dage. Nu siger du jo selv, altså netop et af pointerne kunne være, at der bliver tid til fordybelse, og det er jo også... Jeg kan godt selv høre, at det lød lidt dumt, når du lige har sagt 350 arrangementer på 4 dage, så meget fordybelse bliver man prøver sikkert at surfe rundt imellem, men man kan nappe en eller to. Ja. Men det handler også om, meget af det handler også om, hvad vi tror på. Hvad tror du selv på? Det er jo sådan et stort spørgsmål, men jeg tror jo helt grundlæggende på, at hvis man opfører sig, at man skal opføre sig ordentligt over for andre mennesker, og jeg tror selv mine børn til det der med, at hvis man smiler til verden, så smiler verden nok også til en selv, og bærer det halvfyldt i stedet for halvtomt og alle de der. Det er noget, jeg bruger tid på med mine børn. Ja. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg selv tror på, at man selv kan forme mange ting i sit liv, men jo også selvfølgelig, at der er nogle ting, der ligesom starter et sted, og noget af det helt nære, vi selv bruger lidt tid på derhjemme, det er jo også for eksempel Sigurd Barretts historie om bibelhistorie osv. Det er noget, som jeg tror,
kommer rigtig godt tilbage til kirken, at man har sat det i gang i sin tid, fordi det er noget, der blandt andet hjemme hos os jo er noget, der sætter sig hos børn, og som vi også bruger tid til. Bruger tid på. Altså, det er jo en let tilgængelig form for, om ikke fordybelse, så i hvert fald forståelse for den kirkelige historie. Og det er også at tro på noget. Betyder det at tro på noget noget for dig? Ja, det synes jeg, det gør. Hvis man, måske ikke i det daglige, men især hvis man er i nogle mindre kriser eller større kriser, hvis der er sygdom i familien, hvis der er dødsfald, hvis der er et eller andet, der kommer tæt på, og det der går rigtig ondt, det er så også lige at kunne rette ryggen og tro på noget, man kan finde lidt ro i, eller måske ikke forklaring i, men så i hvert fald et eller andet, der gør, at man måske forstår lidt mere, eller tror på, at der er en mening med også de svære ting. Det tror jeg, man skal huske på. Jeg er ikke selv skruet sådan sammen, at jeg i hverdagen måske bruger så meget på det. Så det er mest i situationer omkring børneopdragelser, og i situationer omkring, når der er noget svært i ens liv, man lige skal tænke sig om. Også hvilke værdier. Altså, jeg er jo i en branche, hvor det er godt at stå op og læne sig op af nogle værdier. Hvad er det egentlig, når der er nogle svære sager, hvad er det egentlig, man vil stå på, og hvad er det, man ikke vil stå på? I den sammenhæng tror jeg da, at det er at have et eller andet at tro på, giver en eller anden grad af styrke. Er det også noget, som forandrer sig i kraft af, at man jo også bliver ældre? Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Både det at få etableret familie og få børn, og jo også det at have i sin familie forældre, der er oppe i alderen, gør det selvfølgelig også, at man bliver mere bevidst om de større spørgsmål her i livet, så at sige. Nu nævnte jeg jo før, at der er sådan godt 350 arrangementer. Nu vil jeg godt lige trykprøve her som noget af det sidste. Vi nærmer os jo din arbejdsplads igen. Ja. Og det er bare for lige at give dig lidt inspiration til, hvis du nu ikke lige helt har hele den der Kristi Himmelfartsferie tilrettelagt. Bukke endnu, ja. Ja. Så skal jeg bare lige høre dig til. Nu får du lige sådan en ordentlig bøtfuld her. Ja. Så kan det jo være, at der er noget af det, der tiltaler dig. Altså, ja. Du kunne jo vælge at tage med til det, som man regner med bliver Danmarks største kirkekaffebord, som er, når der bliver åbnet gudstjeneste her på torvet, som vi jo også er på vej hen til. Det lyder i hvert fald hyggeligt. Ja, det kunne godt være. Så kommer der jo YouTube-gudstjeneste med de herren. Det gør der fredag aften. Ja. Hvis du mulighed bestemt. hvis du er sådan på den store klinge, så kan vi jo tage på biblioteket og snakke om FN's verdensmål, hvor der er debatter igennem alle dagene. Det synes jeg jo selv lyder rigtig interessant også. Så kunne man jo også sige hej til dronningen, som kommer til festgudstjeneste i Herning Kirke. Man ikke, jeg kommer fra arbejde. Er du inviteret? Man ikke, jeg kommer fra arbejde. Ja, den det kunne der godt være. Ja. Så hvis man har brug for lige at skifte scenen ud med noget andet, så er der jo Danmarksmesteren i stand-up, Melvin Kakusa. Det kunne også være. Der er jo det mange arter, det her. Jeg kan godt se, at jeg som alle andre kommer i nogle hårde prioriteringer. Ja, hvis du så skal lave sceneskiftet, så er der eksistenslaboratorium for sundhedsprofessionelle på sygehuset. Sådan. Det er fremragende. Synge sammen med 2.000 gospelsanger i boksen til det himmelske show. Ja, det håber jeg kommer til at opleve. Ja. Det er sådan noget, jeg er meget stor fan af. Ja. Og så kan man jo også møde en af Obamas tidligere rådgiver, Miroslav Volf, som kommer op noget, der hedder Teologiens Døgn. Ja, spændende. Eller hvis du har brug for en god tur igen på dit arbejde, så bliver der bypilgrimsvandringer rundt i midtbyen rundt alle fire dage. I har da gjort jer umage med det der program. Det er ja. Meget spændende. Tak for god turen, Lars. Tak selv. Tak for snakken. Og jeg håber på godt vejr, og når ellers det hedder et godt arrangement, når de himmelske dage løber af stablen i Herning. Jeg glæder mig til at deltage. Inden vi helt slutter af, så har borgmester Lars Krarup både en anekdote og en udfordring fra en borgmester til en biskop. Da der var verdensmesterskaber i fodbold for ikke så mange år siden i Tyskland, der var den arrangementansvarlige, han hed Franz Beckenbauer, og han havde fået stillet helikopter til rådighed, sådan at han kunne overvære samtlige fodboldkampe, i hvert fald dele af dem.
Og så han så dele af samtlige fodboldkampe, og så synes jeg bare, det kunne være sjovt at lave sådan en lille udfordring til Henrik Stubkær. Altså, nu har han så 350 arrangementer på fire døgn i Herning, og nu synes jeg, at han skulle nå rundt på alle. Og det der med en helikopter, det er nok overkill, men vi kan godt stille en cykel til rådighed. Og er der nogen, der vil cykle? Ja, jeg tror også, vi kan finde en forhandlet cykelklub, der tager pedalerne, hvis det er det her, man kan gå ned for. Podcasten er produceret for Himmelske Dage på Heden, og du kan få mere at vide om Danmarks største fælleskirkelige event ved at besøge hjemmesiden himmelskedage.dk. Jeg hedder Henrik Helms. Tak fordi du gik med.